jeg vil bevise, at når man projekterer A ned på B, så kan man udtrykke det ved at sige vektor A projekteret på vektor B lige med vektor A prikket med vektor B divideret med B's længde i enden gange B. Okay, og jeg har så her tegnet vektor A og vektor B, og så skal jeg så projektere A ned på B. Og den her, den er så vinkelret, vektor A og vektor B. Man kan forlænge vektor B ved at gange vektor B med en konstant, som enten kan være mindre end 1, for at forkorte vektor B, eller for at forlænge vektor B, så skal man gange det med noget større end 1. Og i det her tilfælde, der skal vi gøre vektor B kortere, så derfor skal vi gange med noget, der er mindre end 1. At sige k, altså konstant, som vi kender, gange B. Og vi ved, at det her det er det samme som det her, altså at vi har vektor A projekteret på vektor B her, og så har vi vektor B her yderst, og så i midten, der har vi så k her, og her, der har vi så vektor A prikket med vektor B divideret med B's længde i enden, og det er så det samme, og derfor så skal vi finde ud af, hvad k det er. Og nu vil vi så kigge på prikproduktet, som er vektor A prikket med vektor B her. Vi ved ikke så meget om vektor A, men vi kan udtrykke vektor A ved hjælp af vektor A projekteret på vektor B, og den her vektor, vi har her. Og den laver vi så om til en vektor ved at lave den her pil over den og kalder den for vektor C. Så nu er den her projektion blevet til en vektor. Og derfor ved vi så, at vektor A projekteret på vektor B plus vektor C, det er lige med A. Fordi vektor A. Og det kan vi så skrive her. Og det, som vi lige har skrevet, er så vektor A projekteret på vektor B plus vektor C. Og det her, det skal så ganges med, eller prikkes med vektor B. Og nu skal vi så gange ind i parentesen, så vi siger vektor B ganget med vektor A projekteret på B. Så nu har vi skrevet det op, og vi ved, at hvis vi skal gange de her to, vektor B plus vektor C, den er vinkelret, og derfor er det altid ortogonalt, hvilket betyder, at det giver 0. Vi kan faktisk bare skrive 0 i stedet for her. Og vi kan se heroppe, at i stedet for at skrive den her projektionsvektor her, så kan vi faktisk bare skrive k gange vektor B. Så nu gør vi det. Og når vi skal gange to vektorer, så bliver det faktisk bare den vektor i enden. Så nu betyder det, at vektor A projekteret på vektor B, det er lige med vektor B, k gange vektor B's længde i enden. Og nu kan vi så isolere k. Så nu bliver k altså vektor A prikket med vektor B divideret med vektor B's længde i enden. Og det her det er det, vi skulle bevise. Så nu kan vi se, at k det er det samme som det her, som altså er det her oppe, så konstanten er faktisk bare det samme som det her oppe.